Hej alle sammen, og velkommen til Los Canales. I den her uge, der har jeg tænkt mig at lave sådan en uge-vlog. Fordi der er ikke sådan, der skal ikke helt meget, jeg skal sådan set bare arbejde. Nej, men i dag, der skal jeg nemlig til København, eller Sjælland. Jeg skal til, jeg skal på Bakken med min familie. Så er mit hår ellers bare sat. Jeg kan nok overhovedet ikke se forskel, men hey. Jeg ved så lige, hvad jeg har på i dag. Jeg har den der blazer på, som I så i min tidligere video, hvis I har set den. Det er ikke sikkert. Who knows? Men i hvert fald, den blazer fra min mors butik. Og så har jeg sådan en basic, sådan en helt basic, langærmet trøje. Eller hvad hedder det? Og så en, nogle helt basic, sådan, hvad hedder sådan nogle? habitbukser. Wherever you go, go with your bag, go with your bag. Så vores moody, hun har sådan sagt, at vi skulle være klar klokken 2, og nu er klokken snart 3. Og så hun snydt os på grund af, at hun synes, vi aldrig nogensinde bliver færdige til tiden. Så er vi på Bakken. Sammen. Og velkommen til torsdag. Jeg har lige gjort mig lidt klar. Mit hår stod virkelig lidt vådt. Det er fordi jeg lige har været i bad. Eller ikke lige og lige, men jeg har været i bad, ja. Jeg har gjort mig lidt klar, på grund af at jeg skal fitness. Og vi skal i fitness nu. Jeg har ikke været her i ligesom den dag, hvor det var, jeg var nede på arbejde, og jeg løb derned. Like the first time ever. Do it for the vlog. Do it for the vlog. Skal jeg lige starte den her vlog af og sige, at vi er i fitness nu. Og blue and icy meet my gaze. Oh, my heart runs like a duck. I'm slow to get up, hard to save. You fill my head with madness, good and bad. Don't be the one who got away. Got away. Where you go, go with your bag, go with your bag. And every night's been. Okay, vi er færdige med at være i fitness. Så lige nu, der skal vi hjem. Hjem, og så skal jeg, det ved jeg faktisk ikke, jeg ved ikke hvad jeg skal, hjem og chill. Nu kommer Nina.
Hej alle sammen, og velkommen til min fredag, er det så i dag. I dag der skal jeg til en jobsamtale inde i Odense. Så det glæder jeg mig til at se, om det kommer til at gå. Jeg ønsker mig held og lykke. Og jeg har det her tøj på. Så nu tager bussen til Odense, så det tager cirka en time eller sådan et eller andet. Så har jeg mine høretelefoner med til, hvis jeg skulle kede mig. Hej, Preben! Så er vi sgu hjemme hos Nina. This is the view. It's a pretty damn good view. Helt op. Jeg laver en vlog i dag. Nej, hvor fesen. This is our friend. Hold op, Camilla. Har du lige været bad? Ja, jeg har. Jeg ikke noget med godt. Hold dog op. Jeg har lige gjort mig klar, fordi at jeg skal i byen. I Odense sammen med min veninde. Vi skal til en fødselsdag hos min anden veninde. Jeg skal snart afsted. Jeg skal med bussen hjem til min veninde først, og så tager vi sammen ind til festen, som er sådan en pre-party på sådan en klub. Jeg tænker, jeg lige viser her mit outfit. Jeg viser lige mit tøj. Alt for international her. Jeg viser lige mit tøj. Så jeg har egentlig bare sådan en helt almindelig sort kjole på. Ah. Nu er vi hjemme hos Horst. De er bare sådan, hvem fuck er Horst? Ej, hvor er grim. Vi hedder Cecilie Bing. Ej, jeg hedder bare Horst. Hvorfor er du så brun? Nå, men vi skal i byen i går, Horst. Yeah. Nu skal vi fejre. Fika kusk. Horst, du er altid på Aya. Du er på Aya torsdag, fredag og lørdag. Nej, det er jeg ikke. Hvad er Aya? Where do you go with your babe? Go with your babe.